Hvorfor skal man gå i gang med at arbejde med bæredygtighed? Ja, vi synes, der er flere grunde til det. For det første så er det jo nødvendigt for vores verden og klode, så det er jo burde jo i sig selv være nok argument for at komme i gang. Men der er også rigtig mange andre gode argumenter. Nemlig det at være kommercielt dygtig også i fremtiden og være klar til det, til de krav og den efterspørgsel, der kommer. Der er rigtig meget på vej for særligt de store virksomheder, som nu drøber ned på de mellemstore og små virksomheder. Og det vil kun blive endnu mere i den kommende tid. Så man skal til at gøre sig klar til at kunne levere på bæredygtighedsagendaen. Derudover så er der selvfølgelig sin position på markedet. Der ligger en god mulighed for at være first mover og for at positionere sig og brande sig inden for bæredygtighed. Det skal selvfølgelig gøres på en super måde, og man skal selvfølgelig undgå greenwashing. Men gør man det, så er der rigtig mange gode historier at få fortalt inden for bæredygtighedsagendaen. Og det, der er så fint ved, det er også, at det er jo nogle fælles mål for rigtig mange. Det er det både for regeringer, for virksomheder, men jo også for ansatte, også som medarbejdere, men også som borgere. Vi ønsker alle sammen en bedre verden, tænker jeg. Så her ligger der altså mulighed for at finde nogle fælles mål og noget fælles mening med ens virksomhed. Og den værdi, den har vi set være kæmpestor for mange virksomheder. For det er måske ikke det fedeste at stå op om morgenen for at tjene penge til sine ejere, hvis man ikke selv er del af ejerkredsen. Men det er super fedt at være del af et team, som er med til i sidste ende at gøre verden til et bedre sted at leve i. Rigtig mange danske virksomheder, de står i øjeblikket over for at skulle vælge deres vej i forhold til bæredygtighed. Og det er også et stort tema. Der er rigtig mange dagsordner inden for bæredygtighed. Og et af de ting, som nok særlig mange overvejer, det er, altså, hvilken vej skal man vælge at gå? Hvad skal vi sætte særlig fokus på osv.? Og mit råd er egentlig, at man kigger meget på sine interessenter, sine kunder, sine leverandører, sine investorer, hvis man har det. Hvad er det egentlig, der giver dem værdi? Og selvfølgelig også, hvad giver ens egen virksomhed værdi? Hvad med ens medarbejdere osv.? Så man simpelthen får lavet den her interessentanalyse på, hvad giver mening for vores virksomhed at arbejde med inden for bæredygtighed. Derefter kan man selvfølgelig kig på nogle metoder, der er jo helt overordnet FN's 17 verdensmål, som er meget bred og som dækker stort set hele spektret af, hvad bæredygtighed er, og også definerer nogle mål og nogle KPI'er på, hvordan bæredygtighed skal ses. Og der kan man sagtens finde inspiration til at komme i gang med sin bæredygtighedsrejse. Igen vil mit råd være ikke at gribe omkring det hele, men finde ud af, hvad er det for en impact, man har som virksomhed. Hvilke interessenter har vi? Hvordan kan vi være med til at skabe værdi, både på den kommercielle side, men også på bæredygtighedssiden, som jo kan være inden for det sociale, men også det miljømæssige. Under 17 verdensmål er der selvfølgelig også en række andre metoder, man kan anvende. Der ligger blandt andet de danske mål, det der hedder vores mål, som man også kan finde inspiration i. Og så er det ellers sådan mere brudt ned i det sociale og det miljømæssige. Og der foregår der rigtig, rigtig meget, også på europæisk plan, fra EU og selvfølgelig også fra national og dansk side af. Der er mange nye modeller og metoder på vej, også inden for beregning af sit miljøaftryk. Og så når man ligesom har valgt at kigge på den her interessentanalyse, så vil mit råd være at få lagt en plan for, hvad er det for en model, metode, vi refererer til, vi anvender, også for at få den her troværdighed i sit arbejde, så man ikke fægter for meget i blinde. Flere og flere virksomheder er gået i gang med at beregne deres miljøaftryk, herunder deres CO2-udslip. Og det er også bestemt en rigtig god idé, fordi der bliver stillet krav både fra større kunder, men også tror vi på i stigende grad fra regeringer, og det kunne for eksempel være det her med CO2-afgift. Der er også mange virksomheder, som gerne vil forbedre sig, men før man ligesom kan forbedre sig på miljøaftryk og CO2-udslip, jamen så handler det om at finde sin baseline.
Og alene det er et pænt stort arbejde, der skal indsamles mange data. Både fra ens egen virksomhed, inden for ens egen fire vægge, men også fra den værdikæde, som man er del af. Så det kan være en god idé at få valgt en metode til at komme i gang, f.eks. den anerkendte greenhouse gas protokol, det kunne det være, og så begynde at vende sin værdikæde og sine leverandører til at kunne levere de data, som man ønsker for at kunne lave sine beregninger. Når man så har den her baseline, så er man rimelig godt rustet, i hvert fald også til, hvis der skulle komme CO2-afgifter osv., så kender man sine tal. Men derefter kan man også, når man er en ambitiøs virksomhed, begynde at sætte sig nogle mål for at forbedre sit udslip og formindske sit udslip.